I dag er det den 4. maj. I min familie har vi altid haft tradition for at sætte lys i vindueskarmen den 4. maj om aftenen. Det har vi for at fejre Danmarks befrielse. Og sådan ved jeg, det er i rigtig mange hjem i Danmark. I år er der en ekstra grund til at tænde lys og sætte dem i vores vindueskarme. Dels vil vi igen fejre befrielsen, men samtidig med det vil vi fejre sammenholdet og fællesskabet, som vi har her i vores nation. Så derfor en lille ekstra opfordring i år til, at vi alle sætter lys i vores vinduer som et symbol på håb og som også et tegn på fællesskabet og sammenholdet i vores nation.